Hej og velkommen til TV Glade Umro. Mit navn er Jeppe. Og mit navn er Jan. Og i dag har vi fem juleprogrammer til jer i dag. Hey, først så skal vi en tur i juleværkstedet med Tobias. Og så skal vi se tredje del af Under Misselteen. Og så har nogle af vores hold her fra TV Glade Umro været i tur i den gamle by. I for at få lidt julestemning i Aarhus. Og så skal vi en tur i kyssebænken med Michael og Randy. Og til allersidst i programmet, så skal vi med vores naturekspert Niels Dahl ud og se på snevejr. Ja, ud i et snevejr, mener jeg. Så det kan jeg også glæde jer til. Og det er til sidst i udsendelsen. Er der nogen, der kunne tænke sig at komme med i juleværkstedet? Så er chancen der nu. Nu skal vi nemlig en tur i juleværkstedet sammen med Tobias for at kunne give nogle gode juletips. Det kommer her. Julen er jo hjerternes fest. Og hvad vil ikke være bedre end at få en hjemmelavet julegave helt inde fra hjertet. Så nu skal du bare se, hvor nemt det kan gøres, og hvad der skal til for at få den helt perfekte julegave. Nå, Michael, hvad skal du så lave i dag? Jeg skal lave en snemand. En snemand? Ja. Og hvilke ting skal du så bruge? Jeg skal bruge elastikker og knapper og limpistol og lim og en saks. Og selvfølgelig en strømpe. Puha, Michael, den lugter da vist ikke helt af jul, eller? Det kommer den til. Er du nu sikker på det? Ja. Hey, nu klæder jeg sokken over. Ja. I to. Ja, ja. Halve. Ja, og hvorfor skal den deles i to halve? Fordi den ene, den skal putte ris, og den ene skal bruge som hat. Ja, ja. Og du har tænkt at bruge ris som fyld? Ja. Er nogle andre ingredienser ud over riset, du skal i? Nej, ikke. Og nu tager jeg den her. Er det ris? Ja. Det ligner nu mere det, man kalder for risengrød. Ja, men det er lettere, synes jeg. I stedet for, at man bruger grødris. Okay. Så nu putter jeg risen, grødris, hey, strømpen her. Ja. Og hvad mere? Og så tager jeg den først med elastikker bagefter. Jeg kom lige til at tænke på, hvorfor har du ikke brugt råt ris i stedet for? Det ryger ud, men det gør grødris, det gør risengrød ikke. Det bliver der i strømpen. Oh, ja. Så har man også lidt at spise, når man bliver sulten. Så kan man tage en skefuld risengrød. Og det er måske, og det er netop den risengrød, som du putter ned i den halve sok, eller? Det var jeg putter i sokken, det kan jo ikke spises, men det kan det i skolen. Bliver det ikke helt plasket vådt? Har du nogensinde set en tør snemand? Ikke lige umiddelbart, desværre. Så skal den også være lidt våd, jo. Lidt våd? Så må du da håbe, at det ikke kommer til at dryppe ud over. At der ikke kommer noget ud fra snemanden. Det gør det så ikke. Nu binder jeg lige den her med elastikker. Så bruger jeg den anden og lægger over som hat. Ja. Og hvorfor bruger du den anden halvdel som hat? En snemand skal jo have hat på. Ja. Men den skal også have et hoved på. Det er kroppen. Ja. Så kommer øjnene hernede. Nede under. Ja. Eller i hvert fald mærke til, at da du tog strømpen af, at den ikke så helt rent ud. Det behøver sådan jo ikke at være. En snemand kan også blive lavet af beskidt sne. Okay. Er du så slet ikke bekymret for, at sokken kommer til at lugte? Nu har jeg puttet risengrød i, så nu dufter den bare af jul. Ja. Nu putter jeg knapper på. Ja.
Skal du ikke have noget lim på? Jo, det skal jeg. Lige nøjagtigt. Se. Så putter jeg lidt lim her. Sådan. Så lægger vi den der. Og hvorfor, så skal vi hvorfor bruger du egentlig, hvorfor putter du så meget lim på? Fordi så holder det bedre. Så ryger knapperne ikke af. Kan du dufte, at sugesokken ikke dufter så meget af sugesokker mere? Sugesok. Ja. Og nu er den ved at begynde at lugte af jul. Så vil jeg sætte øjne på. Ja. Ja. Er du sikker på, at det, ikke kommer til at gøre noget, nu man har det her mærke rundt om? Det betyder ikke så meget. En hat er jo en hat til en snemand, så det betyder ikke så meget, om det er mærke på. Det tager man ikke okay. Så seriøst. Okay. Hvad kan ellers bruge til, udover snemanden? Ja, hvad kan den bruges til? Man kan bruge den som dørstopper, man kan bruge den som at stille foran sin computer, og man kan stille den ved siden af sit fjernsyn, og man kan bruge den til at give en gave til sin tante eller onkel, eller man kan hænge på juletræet, eller man kan smide væk. Det var godt nok meget, den kan bruges til. Jeg synes faktisk, du er enormt dygtig til det der. Ja. Har du lavet sådan nogle før? Jeg har lavet 758 snemand. Hold da op, det må man lige sige. Så må du også være ekspert til det, hva'? Ja, det er jo til hele familien og til bekendte. Okay, har du så mange? Se, nu skal den selvfølgelig have en mund på. Den bruger jeg den der. Ja. Så. Ja. Så er den færdig. Nå, Michael, skal vi så spise noget af den her risengrød? Det laver os det, Tobias. Du er også nej. Desværre ellers tak, Michael. Så nemt var det. Og jeg tror, at modtageren bliver helt vildt glad og overrasket for denne julegave. Det tror jeg nu nok. Men vi ses i næste uge til flere spændende julegaveideer. Nu håber jeg, at I fik nogle gode tips i juleværkstedet nu, hvor julen er begyndt at nærme sig. Men nu skal vi videre til det næste indslag, Jeppe. Det skal vi nemlig, fordi nu skal vi se tredje del af Under Mistelten. For i sidste uge, så lykkedes det ikke for Tommy med at få et kys under mistelten. Mund det lykkedes ham at få et kys under mistelten denne gang. Det kan I se med her. Thank you.
Ja, som vi ved, er Tommy en kyssetrængt mand. Men det kan jo godt være, han har fået et kys eller ej. Men Jeppe, vil du en tur med til Aarhus? Nu? Vi er jo lige midt i en udsendelse. Nej, en tur i den gamle by i Aarhus. Nå, ja, er det rigtigt? Ja, altså, men ikke lige. Nu er vi jo lige midt i en udsendelse. Og det er jo skal nu i det næste program, vi skal se. Vi skal nemlig en tur. Nu skal vi nemlig en tur i den gamle by på gammeldags manér. Så det kan I se med her, hvad det handler om. Nu er jo landet i den gamle by i Aarhus, og det er rigtig fedt at være her. Far var i sort og hvid som i gamle dage. Ja, jeg er sgu da sådan en sort hvid. Bare det var en gammel stumpfilm. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. Oh, the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtails ring, making spirits bright. What fun it is to laugh and sing a sleigh song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. A jingle bell, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. A day or two ago, I thought I'd take a ride, and soon Miss Fanny Bright was seated by my side. The horse was slim and lank, misfortune saved his life. He got into a drifted bank, and then he got upset. Oh, jingle bell, jingle bell, a jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. A jingle bell, jingle bell, a jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. A jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. A jingle bell, a jingle bell, a jingle all the way, yeah. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. A day or two ago, this story I must tell. I went onto the snow, and on my back I fell. A gent was riding by in a one-horse open sleigh. He laughed as there I sprawling lie and quickly rolled away. Jingle bells, jingle bells,
a jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. A jingle bells, jingle bells, a jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jeg har sendt en lille julehilsen til mine forældre. Og P.S. Jeg er Jonas, der er smukkest endnu. Nu til jeg med. Den er god jul, godt nytår. Jeg ønsker min kæreste og min familie en god jul og godt nytår. Og også mine venner. Jeg vil gerne ønske familien hos en rigtig glædelig jul og et godt nytår. Og en særlig hilsen til Maria og Erik i drømmen. Vel, jeg ønsker alle mine venner og familiemedlemmer en rigtig glædelig jul og sammen et godt nytår. Tak for at det er gået. Pas rigtig godt på jer selv. Jeppe, vil du med en tur på kyssebænken på Rundkro Banegård? Nej, det vil jeg bestemt ikke. Det er for det, der er optaget. Hvor der sidder Michael og Andy jo. Så prøv at se med her. Jeg arbejder på Sundværksted. I Sønderborg? I Sønderborg. Ja. Og vi var jo så heldige, at vi arbejdede samme sted. Ja. Og så spurgte så Ranjum, så gik det på dagen. Nej, ikke engang på dagen, vel? I en uge? Nej, ikke engang i en uge. 14 dage, hvis. Ja. 14 dage spurgte jeg så Ranjum, hun kom sammen, så blev jeg allerede varm på hende. Så spurgte jeg Ranjum, har du lyst til at komme sammen? Jeg først spurgte jeg, om hun havde en kæreste. Så siger hun, nej, det havde hun ikke. Og så spurgte jeg så Rani, har du lyst til at komme sammen med mig? Så sagde Rani, jamen det skulle hun lige tænke over, ikke? Jo. Ja. Og så var det til middag. Så sagde hun ja, og så faldt vi fra hinanden. Og så siden har vi været sammen. Det er dig, der har været forelsket, ikke? Kære. Ja. Okay, vi er stadigvæk. Ja, det er vi stadigvæk. Vi kan godt lide hinanden. Ja. Og derfor blev vi forlovet. Første gang, da vi kyssede, der var der ikke nogen, der opdagede det, vel? Nej, det var det ikke. Det gjorde vi ikke små. Ja, op på et sundværksted. Op på et sund. Ingen gang til. Så. Ja. Vi elsker dig hinanden i sengen, ikke, Ronny? Det gør vi. Ja. Det gør vi. Ja. Og det går godt. Ja, det gør det. Det ser du jo, det gør. Så. Det siger du jo. Ja. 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 Så. Det går godt. Ja. Den bedste oplevelse, det er, vi var på ferie i Kolding og i Turkiet. Turkiet og Kolding har vi været på ferie sammen.
Det var en god oplevelse. Ja, det var det. Nede i Kolding by. Ja. Vi var i Kolding by og købte ude at spise. Og... ude at spise og i svømmehallen. Og... ja. Ja. Vi lavede mange ting sammen. I Tyrkiet var det? I Tyrkiet. Var det hyggeligt, ja? Ja, det var det. Ja. Der var vi på ferie. Og der var vi ude at bade. Og... ja. Ja, rigtig hyggeligt. Ja. Gik nogle ture op i byen der, sammen med vores personale. Ja. Købt tøj og ja. Ja, købt tøj og ja. Forskellige ting. Ja. Ja. Det var rigtig. Og spiser. Ja. Det var rigtig hyggeligt. Ja. Vi drømmer om at flytte sammen en gang. Ikke? En gang, det gør vi, ja. Jeg har været nede på knæ for hende. Det har du, ja. Ja. Jeg har været med nogle blomster til hende, så er jeg fri til hende, nede på knæ. Ja, det har du. Og hun sagde ja. Ja. Så det blev jeg helt rørt i min krop, da hun sagde ja. Ja. Så der fik jeg tårer i øjnene. Ja, det kunne du vist. Så der sagde hun ja. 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 Vi har ikke fundet lige en dato, hvornår vi skal giftes endnu. Ikke har vi ikke. Ikke lige nu. Ikke en dato. Ja. Men det kommer senere, ja, så. At vi snakker om, hvornår vi skal giftes. Vi finder dato, vi skal giftes. Ja, vi laver mange gode ting, og der er mange gode ting. Mange gode ting. Gå i biografen og... gå i biografen, gå nogle ture og... ja. Cykle nogle ture. Cykle nogle ture. Eller gå nogle ture, sådan er det. Ja. Vi cykler. Gå nogle ture og sådan noget. Mm. Det kan vi godt lide. Tag en tid med en tur med bussen og sådan noget. Ja, tur til Tyskland og... ja. Alt sådan noget. Det snakker vi om så inden til, hvad vi skal lave. Ja. Det gør vi. Så skriver jeg så en plan, hvor vi skal lave i løbet af... måske ja, fredag måske, når du kommer, og så snakker vi om det, og så, ja. Og så skriver det ned. Det gør han det. Det gør du. Ja. Det gør du. Ja. Det er lidt nemmere at finde ud af, så jo. Ja. Så vi er da alle oppe og... er ikke oppe på skænd. Ja, oppe på skænd. Det har vi alle været. Vi er glade for hinanden, og vi holder øje hinanden. Ja. Det gør vi. Hvis vi ikke var sammen, så ville jeg være ked af det der. Så vil der være nede i kælderen. Ja, det vil du. Og det er vi jo. Gud skal lave. Ja, ja. Ja. Ja, Jan, det var jo det, jeg sagde. Kyssebænken på Røde Kro Banegård var optaget. Michael og Randi var der. Ja, desværre. Det går nok hævligt. Men nu skal vi videre til noget andet, Jan. Ja, det skal vi. Vi skal en tur sammen med Niels Dahl i snevejret. Men som man kan se udenfor, så er der ikke ret meget sne. Men det er jo på grund af, at julen nærmer sig, og så skulle man gerne have sne. Men jeg tror... 100% af Niels Dahl, han har været i tidsmaskinen og set på snevejr. Og det kan I se her, for det kommer nu. Goddag og velkommen til Det er Dahl. Det er Dahl. Det der er ude, og denne gang er vi taget ud i den ude i vintervejret, hvor vi står i sneen. Hvor er det smukt med sne, den smule sne, vi har fået i Åbenrå området her til morgen. Det er
dejligt med lidt kulde og noget sådan sne. Det er sundt med noget vintervejr, for det giver også andre muligheder for, at man kan lave udendørs aktiviteter, end dem man er vant til. Lige meget hvordan vejret er, så er der altid noget smukt at også se på. Så brug naturen hele året. Det er en god ting, at vi kan det jo. Ja, vi må håbe, at vi får lidt julesne i år, Jan. Ja, det må vi da i hvert fald håbe. Ja, men nu skal vi faktisk til at slutte af. Ja, det skal vi desværre. Ja, ja, men ja, vi skal som sagt til at slutte af. Men vi er tilbage igen i næste uge med flere programmer til jer. Ja. Og husk, I kan se vores lokale udsendelser på vores YouTube-kanal, eller på TV Glad. Eller skal I følge os på de sociale medier, ja, Snapchat, Facebook og Instagram. Så indtil vi ses i næste, så indtil da må I have en rigtig god jul derude, kan jeg se jer. Hej. Ja, hej. Ja, hej.